Hej med dig, Christina Bendix her. Jeg er nået til min næste videoblog brevkasse, fordi jeg fik faktisk en mail i går med et spørgsmål, som jeg synes er rigtig relevant. Hvordan ændrer jeg mine tanker? Det er jo noget af det, jeg også arbejder rigtig meget med, i det jeg arbejder meget med mentale strategier til, at vi kan få et meget bedre, sundere og mere kærligt forhold til os selv. Så vores forhold til mad. Jeg tænker, at det starter rigtig meget i vores tanker. Så jo mere vi tænker mad, jo mere vi tænker, at vi aldrig nogensinde får et godt forhold til mad, jo mere bliver det en selvopfyldende profeti. Så prøv at forestille dig, hvis du hver evig eneste dag fortæller dig selv, at det her, det kan jeg ikke. Jeg kommer aldrig til at tabe mig. Det kan ikke lykkes for mig. Jeg får aldrig et godt forhold til mad. Jeg vil nok altid være sådan en, der overspiser. Jeg vil aldrig kunne få styr på det. Det er nok noget, alle de andre kan, men jeg kan det nok ikke. Jeg mangler selvdisciplin. Forestil dig, hvis du skulle fortælle de samme sætninger til en, du kender. Hvor lang tid eller hvor mange gange skulle du sige det til det her menneske, du kender, før det menneske vil blive rigtig ulykkelig, opgivende og miste fuldstændig alt håb? Jeg tænker ikke særlig mange gange. Så noget af det, jeg vil opfordre dig til i dag, det er virkelig at standse op. Og så prøv at få øje på, hvad er det egentlig, den her indre dialog, indre stemme, hele tiden visker til dig. Og en super god måde at få øje på det på, det er, at du begynder at skrive ned, når du har nogle af de her negative eller begrænsende tanker. Og det er jo ikke sådan, at du skal fjerne dine tanker. Du skal bare kigge på dem. Og så vide med dig selv, at det faktisk er muligt at lave dem om til nogle bedre og mere sunde og mere støttende tanker, som hjælper dig hver dag. Eksempel. Jeg prøver at vise dig et eksempel, hvad jeg har stående ved min seng. Så nu får du lige lov til at komme med her. Hver evig eneste dag, jeg vågner op, der er det lige præcis det her citat, der kigger på mig. Og det er der en grund til, fordi at i mange år, der havde jeg en tendens til at tænke og sige til mig selv i min indre dialog, at jeg tror ikke, at jeg er elsket, eller måske er jeg ikke god nok, eller jeg kan ikke mærke, at han elsker mig, så er det nok fordi, han ikke elsker mig. Er jeg mon god nok, som den jeg er? Og så videre, og så videre. Så jeg har en snu kæreste. Så han gik simpelthen ud og købte det her citat til mig. Og så sagde han til mig, at evig eneste gang, at dine tanker driller dig, så går du hen og kigger på det der citat. Fordi hver dag og hvert minut og hele tiden, så elsker jeg dig. Og noget af det, der gik op for mig, som har været vigtigt for mig at få øje på, det har været, at det er jo mine tanker, der fucker mig op. Det er jo alle de her idéer, jeg har skabt inde i mit hoved, og de er jo skabt af en grund, og de er jo skabt på et tidspunkt i mit liv, hvor jeg måske ikke havde andre strategier. Hvor jeg måske var et barn, og det var jeg på det tidspunkt, og hvor jeg fik en følelse af, at jeg ikke var god nok. Og den følelse fik jeg egentlig aldrig måske lært at reframe og få lavet om. Og den har så fulgt mig igennem hele mit liv. Dengang havde jeg ikke strategier, men det har jeg jo i dag. Og det er jo nogle af alle de her strategier, jeg også forsøger at undervise i. Og som jeg skrev til den her pige, der skrev til mig, så skrev jeg nøjagtigt det, jeg fortæller dig. Prøv at få øje på, hvad din indre dialog, altså din indre stemme, den fortæller dig. Og så skriv det ned, og så kig på det. Og tag stilling til, er det virkelig sådan, du ønsker at snakke til dig selv? Og hvad hvis du skulle give dig selv et kærligt råd? Hvad vil du så sige til dig selv i stedet for? Så det er min lille udfordring til dig. Og jeg vil da være ellevild, hvis du har lyst til at dele, hvad du har lyst til at fortælle og sige til dig selv. Måske som et lille mantra hver evig eneste dag, som kan hjælpe og støtte dig. Og det er vigtigt for mig at sige til dig, at når vi skal finde en overbevisning, der støtter os, eller hvis vi skal finde et nyt mantra, så er det ikke nok, at vi bare tænker det op i hovedet. Prøv at skrive det ned, og så mærk ned i din krop.
Hvordan føles det dernede? Og hvis hjernen siger, jamen det giver da god mening det der. Det vil jeg gerne sige. Men hvis kroppen siger, ej, jeg tror ikke rigtigt på det. Ej, jeg tror ikke rigtigt, det er sandt. Så kan det godt være, at du skal finde et nyt mantra. Og sådan kan du blive ved med at lede, indtil du finder en sætning, hvor du bare tænker, yes, der er den. Den der kan jeg simpelthen mærke, at den virker. Den kan jeg mærke. Jeg skal øve mig på den, og den er måske svær, og der er måske tidspunkter, hvor jeg ikke tror på det. Men jeg kan mærke, at den er god for mig. Så held og lykke med din lille udfordring, og husk på, som Henry Ford han sagde, at hvad enten du tror, du kan eller ikke kan, så får du helt sikkert ret. Jeg ønsker dig en dejlig, dejlig dag. Hej hej herfra.